Nå, Stine. Så fik du en lille sejr, hva'? Ja. Jamen, hvad træner du til? Jamen, jeg skal løbe Skansens nytårsløb den 31. Ja, december. Ja, og der skal vi gennem hallen. Vi skal have nogle bobler, vi skal have kransekage. Ja. Og jeg skal løbe mit første løb i 7 år. Det er så godt, Lars. Ja, det bliver stort. Og så har vi nogle monster, der kommer ud på ruten, og de står og hæpper med nytårshat og sådan noget. Så det er for alle. Der er 2 kilometer, der er 5 kilometer, der er 10 kilometer. Og det bliver hammerhyggeligt, så tag din familie, dine venner med. Og det er lidt varme i hallen. Ja, det er der. Man kan ja. Sidde og hygge, og der er musik, og der og bliver... Og kransekage. Har du sagt kransekage? Ja, jeg har sagt kransekage en gang, men der er masser af kransekage. Vi glæder os til at se en masse glade løbere og familier, og ønske dem godt nytår den 31. januar. Det kunne være så hyggeligt. Vi ses.